årets sidste kamp i US Open, og dermed også årets sidste program her i US Open High Low. Men inden vi går til finalen, så lige en note omkring programmet i år. 13 udsendelser har indtil videre givet en overskud på 151,8 units og en tilbagebetaling på 135%. 9 af 13 programmer har givet overskud her i de seneste 5 i træk, 5 gange har præsteret at ramme begge dagens bud. Der findes altid dem derude, der vil brokke sig, uanset hvad, de står ikke til at redde alligevel. Jeg tillader mig at være ekstremt tilfreds med udfaldet af årets program, uanset hvordan det så går i finalen. Og så til den, hvor jeg satser på, at Anderson laver flere dobbeltfejl end Rafael Nadal. Da de mødtes på grus i april, lavede Anderson 1, Rafael Nadal 0. Deres forrige møde vandt Anderson 5-3 med dobbeltfejl angår. Som regel er begge parter faktisk rimeligt habile til at holde sig for dobbeltfejl, men Nadal er en tand skarpere, og han har prøvet den her slags finaler adskillige gange før. Mens jeg kunne forestille mig, at begivenheden rammer Anderson en smule, og han måske indimellem vil forsøge at presse lidt mere ud af serven, end godt er. Nadal har savet færrest dobbeltfejl i 8 af sine seneste 10 kampe, og kun én gang savet flest dobbeltfejl i den her periode. Anderson flest dobbeltfejl til odds 1,62. Dagens high, der har jeg valgt at tage chancen på, at der ikke kommer en tiebreak mod en spiller som Carreño Busta i semifinalen, som Anderson mødte i Rogers Cup 14 dage før og udkæmpede en tiebreak. Var de ikke igennem en tiebreak på 4 sæt her i US Open? Faktisk er det kun 3 af hans seneste 10 kampe på hardcourt i USA, der har budt på en tiebreak. Nadal var igennem en tiebreak i første og tredje runde, men de seneste 7 sæt, han har spillet i årets US Open, blev afgjort 6-2, 6-4, 6-1, 6-1, 6-2, 6-2, 4-6, 6-0, 6-3 og 6-2. Han har været i US Open-finalen 3 gange tidligere og spillet 12 sæt i alt. Alle 3 blev afviklet mod en ikke-UEFA-server som Djokovic, og kun 1 af de 12 sæt blev afgjort via tiebreak. Jeg synes, at udfaldet på ingen tiebreak er blevet lidt for stor outsider og prøver det som årets sidste skud. Tak for den gang. Vi ses en gang til næste år.